Hvad så alle sammen, og velkommen til endnu en video. I dag der skulle VL Recap have været oppe, fordi det er mandag, men VL er simpelthen forlænget, så derfor har vi indtil i morgen tirsdag til at spille VL, og derfor kommer VL Recap altså først op der. Og i stedet så åbnede jeg en hel masse rewards og icon packs og sådan noget for folk i fredags, da Foot Birthday kom ud. Og ja, hvem ved om vi pakker nogle af de nye Foot Birthday-spillere. Hvis vi havde gjort det, så havde det nok stået i titlen, så det ved I måske allerede nu. Men jeg synes, I skal nyde de her packs, hvor vi... Efter jeg har redigeret videoen, så må jeg sige, at jeg var faktisk rimelig hype omkring det. Jeg synes, packlogget levede ikke rigtig op til hypen. Det var lidt ærgerligt, men sådan er det. I hvert fald så er det altså dagens video, I får en hel masse packs fra min side af. Så husk selvfølgelig at like videoen, hvis I kunne lide den, og ellers så nyd den. Det må da gå til sidst forhåbentlig. Jamen altså, jeg vil jo gerne pakke noget godt hele tiden, Nordbandit, men det er ikke lige det, der sker. Ah, det var faktisk tæt på. Nå, ind og claim Elite Rewards. Ah, det havde jeg helt glemt. Den billet får du her. Lunt, Lumbly, den belæg i første pakke. Kom nu. Elite 3 Rewards, hvilket giver 3 player picks. Jeps, gutter, hvem tror I får? Hvem tror I får? Så kan jeg fortælle jer, om jeg er ret lige om lidt. Lucas Moura, bang! Ja ja, Lucas Moura, Lucas Moura. Hvem tror I, vi får, chat? Skriv chat, hvem tror I får? Hvem tror I får? Er vi ude i en hollænder? Eller en brasilianer, eventuelt? Eller får vi full trash? Altså er det en Saki eller en Nakata eller et eller andet? Ernie, Peter, Lehmann, Makalalalalala, Bartkamp. Okay, vi kører. Drogba. Hvad kan vi få? En walkout? Lund? England? Gerard? Hvor tænkes det Gerard? Det ville være sygt. Det kan ikke blive bedre, chat. Det kan ikke blive bedre. Han går direkte ind på holdet. Stevie G, my man. Hvor er det vildt, mand. Hvor er det vildt, mand. Og i stedet for at tilføje mig, så skal I bare invitere mig til party og starte shopping. 100 kopeks, det er nu. Ja, Nikolaj, det er rigtigt. Det er vildt. Lad os nu se. Oj, så skete der noget. Fransk. Nej, ikke målmand igen. Hvorfor er det altid målmand? Hvorfor kan jeg ikke bare få Kanté eller Pogba eller et eller andet? Altså, for fanden. Høj. Hold nu op en pak. Hold nu ferie. Det, ja ja. Og Matuidi. Ej, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige nu. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige nu. Det eneste, jeg har at sige, det er Foot Birthday her. Kom. Kom. Vi får walkout igen. Tysk? Ej, det er jo så ikke særlig godt. Nå ja, okay. Nej, Ter Stegen. Okay. 90 rated Ter Stegen. Bum bum. Er vi der? En pakke her. Nej. Men. Man kommer ikke tættere på. Netvet kommer listende ud. En Saki Figo. Og jeg kommer til at åbne. Uheld. Kom nu. Giv os et godt flag. Giv os sådan brasiliansk eller hollandsk. Det vil være lunt. Kom nu. Ej! Er det? Det er vel okay? Er det ikke? Altså er det sådan midt imellem? Sådan mø ting. Isjen. Lunt. Stærkt. Offred. Den kunne du godt lide. Det er dobbelt ved det der. Det må man sige. Det er altså også et lunt kort han har. Det den er sgu rimelig stolt af. Du kan jo godt lidt, Lasse. Det er fandme dejligt. Et lille dop herfra. Tak for det. Tak fordi jeg måtte åbne. Det ville være lun nok. Lehmann, det ville være lort. Sola. Ja. Netman. Ja. Blank. Ja. Dinho. Nu kører vi. Hullet, det ville være sindssygt, jo. Hullet, det er middle icon, så det er 90 hullet. Kom nu, giv os nu noget hollandsk. Giv os noget hollandsk. Ej, hvem var det, der sagde Netvet? Altså helt ærligt, Filberg. Hva? Det er sgu ikke i orden. Men Netvet, altså jeg ved ikke. Jeg ved sgu ikke, er det fint nok? Det er sådan, hvis man har plads til ham, så er han vel et fint nok kort. Det er jo sådan et udmærket kort. Femstjerne er svag på, så vidt jeg ved også. Ja. Ja. 4 ud af 10. Ja, det er nok også det, jeg vil ikke ham.
alligevel 4 stjerner at finde, og 5 stjerner svag fod. Det er altså udmærket kort. Pengene er godt indtil videre, nej. Men det gør vi nu. I den her 83 plus 2 spillere giver os en walkout. Oj. Hvad med det? Pepe Reina. Den bedste Pepe på Team of the Week. Loon. Der var den. Der var den. Ej. Ej. Det er bedre end ingenting. Det er bedre end ingenting. Første walkout. Første walkout. I her gamers pakker. Miroslav Pjanic. Loon. Velkommen til Pjanic. Jeg har store forventninger til de pakker her. Kom nu, giv os en walkout. Giv os en foot birthday spiller. Hey, walkout. Men det er så max 88. Det er Navas. Det er Navas simpelthen. Den tager vi. Den tager vi. Jeg skib... Selvom at jeg har brug for walkouts og brug for animationer, så skipper jeg simpelthen. Så til jer derude, der ser YouTube-videoen, hvis den ikke er over 10 minutter, skidt for mig. Okay, vi tager en mere. Det er foot birthday i tiden nu. Kylian Mbappé. Kom så. Be in my club. Walkout. Første walkout. Kom nu. Brasilien. Venstre ving. CB. Thiago Silva. Hårde tider. Sidste. Kom nu. Giv Mbappé Sissoko. Så er han fri for at skulle ud og købe ham. Giv ham Sissoko. Nej. Nej. Nej, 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 nej. Ej. Det gør ondt. Det gør ondt, gutter. Det går ondt at gøre det her mod Mbav. Jeg tror, at Mbav, han er smuttet. Og tak, for, tak fordi du havde lyst til at være mod inde på min kanal i så lang tid, Mbav. Jeg er ked af, at det skulle ske for dig, men sådan er det. Vi prøver igen. Vi fortsætter. Bort. Walkout. Sig. Tysk. Er det Kimmich? Det er sgu da ikke særlig godt. Hvorfor er han walkout? Det var en katastrofe. Hvad er vi ude i? 5? 50? Vi åbner 50 først. Faldet får lov til at vælge. Ja, det er et godt spørgsmål. Men bag selv hele dit hold, bro. Får faktisk board? Får faktisk walkout? Kom nu! Frankrig! Ej! Åh, så sidder Mbav derude og er super glad igen. Åh, for søren. Lori, jeg håbede fandme lige, at det var sådan, Kanté eller sådan noget. Kanté eller Pogba. Kom nu, et eller andet. Please. Walkout. Walkout info. Spændende. Rafa. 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 Oh. Det er bare, altså det er jo ikke det, man lige ønsker. Det er så godt flint. Holy moly. Oj, Chiellini. 89 i blå. Sygt. Og Cardona. Tæt på corona. Hold nu ferien, Bak. Hva? Hva? Det er man sgu. Så kan man ikke bede mere. I ryger. Nå, de var trail. Ej, det skulle ikke så godt så. Ej, hvor det ringe, mand. Nej, hvor det ringe. Sidste pakke for fisk. Sidste pakke. Kom nu, please. Jeg tør ikke kigge. Oh my god. Se vi var den. Ej, længe lidt. Nå. Helt længe lidt. Det er sgu da fint. Det er sgu da fint. XD. 55k pakke. Hvilke af de nye har du fået? Jeg har fået Korea. På min egen account. Oj, walkout. Det kan næsten ikke ses. Men det er Spanien. Det er målmand. Det er Diréa. Lunt. 89 rated. Diréa. Lunt, lunt, lunt. Velkommen til, Diréa. Velkommen til klubben. Mikkel Skills klub. Kan vi få noget bagved? Nej, player. Det er vel også udmærket. Megapak. Med sjældne kort, og så har vi 53k pakker. Kan vi få en walkout her igen? Walkout inform. Rafa fra Benfica. Det er da lunt. Lunt, lunt, lunt. Ja, flint. Det var det sgu. Jeg ved ikke, om jeg kan bruge det her til YouTube, når kvaliteten er så ingen. Hvad så quick? 50 kopak. Kan vi få nogle flere? Boards, walkouts. Board her. Hvad er det, der foregår? Aguero!
det kommer til at se super dumt ud på en YouTube-video, det her. Men vi får altså Aguero, Champions League, Gamer Saloon. Jeg har aldrig spillet en turnering derinde, nej. Der er I. Aguero, Lund. Lund.